som siger derinde, kan jeg godt se. Nej, men jeg vil ikke sige en hel masse. Jeg vil ikke komme med en flammende tale. Jeg har jo sådan en lidt underlig situation. Som lærer kan jeg jo forstå alt det, I siger. Og som demokratisk leder af en politisk organisation, så kan jeg jo også forstå alt det, som KL siger. Sådan er det faktisk. Det, som det drejer sig om, er jo en arbejdskonflikt i forhold til en overenskomst. Og jeg sætter rigtig meget stor pris på, at vi, når vi træffer en politisk beslutning i kommunalbestyrelsen i Faaborg-Midtfyn Kommune, så har vi også en mulighed for, sammen med lederne og medarbejderne, at udrulle det, vi gerne vil. Det vil sige, at det kræver, at der er en rigtig stor lokal mulighed for i et fælles samarbejde og arbejde for det, vi gerne vil. Vi stemmer ikke på dig mere. Jamen, så vil jeg så sige til det. Nej, det vil jeg slet ikke snakke om lige nu. Jeg vil gerne tage den politiske værdidiskussion på et andet tidspunkt. For det drejer sig om meget mere end en arbejdstilrettelæggelse. Når det drejer sig om, hvilke værdier, der skal ligge til grund for de beslutninger, der skal træffes og gennemføres. Det rækker virkelig, virkelig dybere. Forhandlingsdelen er en del af det, det ved jeg godt. Men der skal altså også to til at forhandle. Hørt! Hørt! Og derfor har jeg faktisk sagt til KL's formand og direktør på et møde i sidste uge, at jeg foretrækker, at man finder hinanden i en forhandlingsløsning. Jeg ved ikke, om det er det, der er årsagen til, at der efterfølgende er sendt en invitation ud om at komme tilbage for at snakke videre. Men rent faktisk, så er det blevet sagt. Jakob og jeg har lavet en fælles pressemeddelelse, hvor vi også siger, at det drejer sig om, det er, at man finder hinanden i et fælles fodslag, i et samarbejde. Det kan man jo ikke i et ultimatum. Det er floskler. Det er jo sludder. Jamen, så er det jo spørgsmålet, hvor meget vil man give sig hver især? Jeg spørger KL! Hørt! Men stadigvæk, så vil jeg sige, at scenen her er i hvert fald ikke egnet til en forhandling, fordi så skulle jeg alene tage en snak. For det første kræver det, at vi er frigjort af den overenskomst, der gælder. Og for det næste, at vi i Faaborg-Midtfyn Kommune snakker med de der repræsenterer jeg, nemlig den lokale kreds. Det vil jeg frygtelig gerne være med til, men så skal vi få frigjort af noget andet. Men jeg håber på, at vi rigtig snart kan komme videre, fordi vi har brug for jeres kompetencer ude i skolerne. Jeg er fuldstændig enig i, at det I præsterer, det jeg har oplevet i Faaborg-Midtfyn Kommune, er enestående godt. Så der er slet ikke tvivl om jeres kvaliteter og jeres arbejdsindsats. Det er ikke det, der er sat i spil. Og det er jo så også det, jeg har prøvet at gøre noget ved at fortælle, ikke alene, men sammen med andre borgmestre. Se nu og komme i gang ved forhandlingsbordet igen. Det er der, konflikten skal løses. Ja. Tak til dig, Hans. Der skal ikke være nogen tvivl om, at lærerkredsen absolut har opfattelsen af, og hele tiden har oplevet, at vi har et godt og konstruktivt samarbejde med Faaborg-Midtfyn Kommune, lige siden fødslen ved kommunesammenlægningen i